Yes, så er jeg her igen. Jeg er kommet lige ud af danse. Toilettet, jeg fik lidt mere saftevand her. Jeg skal lige have fat et nyt stykke pandepapir. Det er nok det her benzinbiler, 22 km liter. Det er nok det, jeg kommer til at kigge på igen om 3-4 år. Det vil jeg prøve igen om nogle år. Så jeg har jo den der playlist. Så lad mig lige lave en ny sæden her. Den hedder bare 22 km liter. Det er 333 kroner halvårligt, men det er altså kun, hvis de er fra 2016. Men jeg tror altså, at køre en bil så mange kilometer literen, det er 26, så er den stadig billig efter 2017. Og jeg har lavet et nyt stykke papir her, så den næste bil, det kunne være en Citroën C3. Men jeg gemmer de her to sadler her, det er som 22 kilometer literen. Og men den kan man altså ikke få for 20, men det kan man så nok om 3-4 år, falder de jo meget pris. Men jeg vil godt kigge videre på det her, fordi det kunne være, at når vi kommer lidt højere op i pris, vi får noget større biler, som også kunne måske trække 1000 kilo. Og samtidig kunne køre 4-25 km på literen. Altså, det er de der helt nye bilmodeller, som kun er 4-5 år gamle der. Så jeg nåede op til 50.000 i nat her, og så faldt jeg i søvn. Det var det, jeg startede videoen med. Så man kan godt få nogle små biler, der kan trække rigtig meget, men ikke de her Peugeot 107 og Citroën, og det springer vi bare over Aygo og alt det der. Twingo, den kunne trække 550 kilo, den her Renault Twingo. Jeg tager den ikke på, fordi det er for lidt. Ja, den kan trække 550 kilo, det er for lidt til en campingvogn. Og så er der mange andre muligheder, så er der den der Fiat Panda og Kia Picanto. Den kan trække 700 og 800 kilo, så. Så er der den der Volkswagen op, men der kan vist heller ikke trække noget som helst. Og kører 23,8. Laster 461 og kan ikke trække noget som helst, så den kommer ikke på min liste. Men jeg tjekker dem lige, det kan også godt være, at den her kan trække 200 kilo. Altså, det er nok til sådan en lille mikrotrailer ned til havecenteret. Men hvor skal man købe det? Så man kan få en, der kører Kia Picanto, kan trække 700 kilo og køre længere på literen. Altså, det er også det, hvorfor man skulle købe det. Ikke for, jeg vil ikke begynde at snakke dårligt om nogle biler, men Kia Picanto 1,0 kører 24,7 km literen og kan trække 700 kilo. Det giver altså nogle andre, men det kan både trække en campingvogn og alt muligt. Så for mig vil den her Suzuki Alto ikke være interessant. Det er kun den gamle Suzuki Alto, der kører 20,0 km på literen. Den kan trække 700 kilo. Men den er ikke på her, fordi det er 22. Så har vi en Skoda Citigo, kører langt på literen, men den kan vist heller ikke trække noget.
kører rigtig langt. Ja, kun last 350 kilo. Okay, ikke træk noget som helst. Altså stor forskel på at kan laste 520 kilo eller 350. Det er jo så nærmest det 170 kilo forskel. Altså i forhold til en Kia Picanto kan trække 700 kilo. Og laste 520. Så den her kommer altså ikke på. Men min søgning er benzinbil og så minimum 22. Og så går det bare op efter i prisen. Og når man kommer højere op i prisen, jamen så får man også de nye, dem der får år gammel, som er større modeller end de der mikrobiler. Så får man moderne pendlerbiler, som kan køre 324. Men ikke til 35.000, skal man nok højere, om det er det, jeg sådan lige kigger på. Nej, jeg gerne vil kigge på, fordi om 3-4 år, så er de jo faldet. Det går, hvad de koster måske så 60.000 i dag, men om 4 år koster de så ikke 60 brugt. Vi er oppe på 35.000 nu. Sådan Citroën C1, de kører rigtig langt på literen, det gør det. De kører 28, et eller andet. De nye Toyota Aygo. Men det kan jeg jo se til slut. Yes, men dem springer jeg altså over, alle de der Renault Twingo, Toyota Aygo, Peugeot 07. Dem er der komme flere hundrede af. Ja, indtil nyprisen er omkring 100.000, så går de jo væk, fordi så er de under over nypris. Så der har vi en Citroën C3. Vi har optaget 2 timer og 30. Det er sådan en meget større bil, end det er også en pæn bil, så Citroën C3. Og jeg kan ikke huske, hvad den kan laste. Nej, den laster ikke særlig meget. Det gør, at den kan trække 800 kilo, lige så meget som Fiat Panda. Ja, den laster desværre ikke så meget, men til gengæld er det en meget større bil, du kan se, den er 1,73 meter bred og næsten 4 meter lang. Det er en meget større bil, men den kan så laste over 100 kilo mindre, men til gengæld er det altså en større bil. Det er en meget mere rummelig bil, så derfor vil jeg godt have den på. Det er det, de gør til, når de bliver nyere. Den er så fra, ja, 2013. Det kan være, der kommer nogle andre modeller, så det gør der. Men lad os gøre det igen, lave en ny søgning på Citroën og C3. Det er Citroën C3 i benzin. Det var der 100 af, og sorterer på pris. Det var så den første, jeg stødte på her, men der er mange forskellige modeller. Så den kører så 3, der er en 1 liters motor, der er mange forskellige motorer. Jeg vil skyde på, den har 82 heste. Lad os bare starte med, og den er fra 2013. Nej, det koster så 35.000 nu, det jeg mener om til sommer 2003. Om 3 år koster den jo ikke 35. Koster måske 25. Men den her tæller op, fordi det er en, det er ikke sådan en lille mikrobil. Det er ikke en mikrobil. Det er en større bil. En pendler, den kan ikke laste. Det eneste, der er dårligt ved denne her, det er, at den ikke laster særlig meget. Den laster under 400 kilo. Den laster lige så meget som en Toyota Aygo. Laster den hele mikrobil, laster 375 kilo, så den laster faktisk 4 kilo mindre end Toyota Aygo.
Men der kan altså trække 800 kilo. Og det er en bredere bil, den større bil. Den er altså 13 cm bredere, og den er 40 cm længere. Det er en større bil. Så den vil jeg godt have på. Citroën. C3 1,2 VTI 82. Ja, sådan nogle åndssvagt bilnavne. Seduction D-U-C-T-I-N Seduction. Det betyder forførelse. At seduction, det er når man forfører en kvinde, så er det seduction. Det er så over 2013. Og kører 22,2. Og minus. Laster er desværre ikke særlig meget. Hvis den lastede 560 kilo, ville det bare være rigtig godt. Det gør den så ikke. Last 371, det er altså ikke særlig meget. Men til gengæld kan den trække 800. Det skulle så bare være 900, men der er det så ikke, det er 800. Nej, det er en større bil end en Kia Picanto og en Fiat Punto. Det er en bredere og længere bil, det er en mere rummelig bil. Så det kan være, at det er rarere at bo i den. Og rejse i den. 173. Længde. 3, det er næsten 400. Jeg vil skyde på, at den har 82 heste. Ja, det har den også. 82, lad os bare skyde på. Yes, så er den kommet på den første her, men nu har jeg optaget 2 timer og 40 minutter. Så har vi en fra 2013, en med en 1,0 liters motor, det er så 68. Kører en kilometer mere på literen, men lad os lige se, om der er nogen forskel, hvad den kan laste og noget. Nå, det er sådan den samme, en 1 liters motor på 68 hester. Den kan laste en lille smule mere. 380. Den kan laste 9 kilo mere. Og trække 25 kilo mindre. Men det er jo fint nok til en campingvogn til 700 kilo. Altså jeg har alligevel tænkt, så man så kører en kilometer mere på literen. Kører 23, kører 1,1 kilometer mere på literen. Laste 9 kilo mere og trække 5 kilo mere. Lad os få den på også her. Men der er stadig, det er ikke særlig meget, den kan laste desværre. Det skulle så have været 480. Men det er en bilmodel, jeg vil holde øje med, fordi den er kører langt på liter. Den er rummelig. Og kan trække 800 kilo. Ikke lige den der med 1 liter mod 1,0 VTI, der er ikke meget. Der er 25 kilos forskel. 68.
ATTRAC attraction. Ja, det betyder tiltrækkelse, det ved jeg godt. Yes, this statue is an attraction. Så man siger, denne statue er en attraktion. Det er noget, der tiltrækker folk. Altså en attraction, det kan være, at man putter en statue foran sin butik, som tiltrækker opmærksomhed. Det er en attraction. Jeg ved godt mange ordene, hvad det betyder, men jeg kan ikke stave til dem, jeg kan ikke udtale dem. Alle ordene der, det er op 2013. Jeg har kørt 23,3. Og laster 9, sølle 9 kilo ekstra. Last 380 kilo. Påhæng 75 er nok taget. Jeg tager jo nok den anden. Hvis jeg skulle vælge mellem de to, så er jeg nok taget den, der kan trække 800 kilo. Fordi så kan den altså også trække en campelmorm på 750. Den er 173. Gæt på, den har 68 heste, den har den. Nej, så vil jeg tage den anden, selvom den kan laste 9 kilo mindre. Så vil jeg tage den, der kan laste 800 kilo. Nej, der kan trække 800, så vil jeg tage den der med 1,2. Ligesom den kan laste 9 kilo mindre, så kan den så trække 25 kilo mere. Så der har vi en 82. Der er en, hedder en VTI 68 og 82. Men de kommer så nye modeller. Du skal holde øje med kilo 23,3. Og så vil jeg kigge på, måske der kommer nogle nye 82. 22,2. Nej, 371 og 800 kilo. Nå, men ved den her får man en større bil end de der helt mikrobil. Den Citroën C3 er ikke nogen mikrobil, den er så lidt bredere, lidt længere. Kører selvfølgelig lidt kortere på literen, men den kører stadig rigtig langt, altså 22 og 23, det er med, det er rigtig langt. Og den kan trække 800 kilo, men det kan de andre, altså også Fiat Panda, kan trække 800, men den trækker nok 800 kilo bedre. Fordi den er lidt bredere og længere bil. Men der kommer nok en nyere model, det er kun 2013 og 14, det er jo gamle modeller. Så vi er oppe i 55.000. De nye modeller, hvis så der er en, der hedder PT. Nej, det vil være interessant, fordi det er en større bil. Den er bredere og længere end de der helt små mikrobiler. Og kan også trække 800 kilo. Man kan ikke laste særlig meget, desværre. Men vi er oppe i 2014.